Hvorfor kørte du på den sten? Jeg vidste ikke, den lå der. Kom nu op med dig. Der er noget, der lyser inde i skoven. Det er nok alferne. Nej, så meget kan de ikke lyse. Se selv. Vi må hellere se efter, hvad det er. Tror du, det er de underjordiske? Nej, kom nu bare. Det er en stjerne. Tror du, det er et stjerneskud? Måske. Det må vi finde ud af. Min far har en stjernekigger. Ja, så kan man se, hvad den mangler. Bum, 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 bum. Min gode ven, filminstruktør Bolle, og hans medhjælper, regissør Brasen, kommer til Nisseby for at optage en film, og der bliver premiere i Nisseby Bio, når filmen er færdig. I har en nyhed, må jeg sige. Du er frisk til avisen. Jeg har også en nyhed. Far, vi har fundet en stjerne ude i skoven. Er det sandt? Det må være Hercules. Ja. Jeg står netop og fortæller, at Hercules mangler på stjernehimlen. Vi må prøve at hjælpe. Ja, vi tager min trækvogn med. Jeg må tilbage til avisen. Friske nyheder skal i trykken straks. Jeg elsker julemarkedet. Ja, i år var det særlig flot. Det er også dejligt at komme en tur til Fjordby. Hvorfor har vi ikke julemarked i Nisseby? Ja, hvorfor ikke? I Nisseby sker der jo så mange andre ting. Har I hørt? Der kommer et filmhold til byen. Nu skal jeg tage pakkerne. De søger også statister. Nej, hvor er det spændende. Hvor skal pakkerne hen, Clementine? Til Fjordby. Gerne med næste tog. Nej, se, hvad det kommer med der. Returgods. Kan du ordne det, Bane? Returgods? Jeg modtager kun returgods mellem jul og nytår. Jeg mener, vi må henvende os til Zeus på Olympen. Ja, han er trods alt far til Hercules. Hvordan fik du ideen til filmen Stjernedrys? En aften så jeg stjerneskud. Pludselig stod det helt klart for mig, at jeg måtte lave en film om det. Jeg glæder mig også meget til at komme i gang. Kalder Olympus. Kalder Olympen. Kalder Zeus. Zeus her. Hvem der? Skipper Strand. Skipper Strand fra Nisseby. Vi har fundet stjernen Hercules i Nordskoven. Min søn Hercules opfører sig ikke altid, som han skal. Så giver jeg ham en omgang med lyn. Måske har det været lidt for kraftigt denne gang, siden han er faldet ned. Hvad siger han? Han siger, han vil tage sig af sagen. Astronomiens muse. Det er min datter Urania.
kan ikke komme. Hun er på vinterferie. Hvad gør vi så? Talia, hendes søster, står her og hopper ved siden af mig, for at få lov. Talia, det er jo komediens muse. Ja, hun kan godt klare det på sin egen måde. Tak. Så beder vi julemanden komme forbi Olympen en af dagene. Jeg gør det, og hils alle i Nisseby og ønsk dem god jul. Tak, det skal jeg gøre. Jeg glæder mig til at møde min gode ven Maler Klat igen. Og jeg glæder mig til et besøg i Nisseby. Nu er vi snart fremme. Ja, jeg kan genkende landskabet nu. Toget er her snart. Vi må håbe, det gode vejr holder under optagelserne. Jeg har lovet at tage billeder til avisen. Nu kommer toget. Er turen gået godt? Ja tak, fint. Men driverne lå højt ved Fjordby. Velkommen, hvor er det godt at se jer. Tak i lige måde. Der er en del filmudstyr i godsvognen. Vi henter det. Jeg har min trækvogn med. Tak for en dejlig dag. Ja, det må vi gøre en anden gang. Ja, tak. Men nu må jeg hjem og fodre hønsene. De venter sikkert på mig. Der er mange rejsende for tiden. Ja, der er tale om at indsætte ekstra tog op mod jul. Aske, skru lige møtrikken fast. Hvor er svenskenøglen? I værktøjskassen. Nu er den spændt fast. Så er der klar til optagelse. Tak skal I have. Velkommen, min pige. Nu skal jeg hjælpe dig ud af kanen. Hvem er hun? Hvem er hun? Det er Talia. Hun er en stjerne. En stjerne? Ja, filmstjerne selvfølgelig. Så, drenge, så er luftballonen klar til brug. Den er flot. Nu kan vi få Hercules på plads igen. Ja, det duer ikke, at man går og falder over ham. Nej, det er noget rod. Hør så her. I flyver den over og lander på taget af julemandens værksted. Det skal vi nok. God vind, drenge. Så er der klar til optagelse. Aske, vil du hjælpe Talia op i kurven? Ja, læg din hånd i min. Jeg skal lige have Hercules med.
Scene 3. Klar til optagelse. Hvordan vil du nå? Jeg har min himmelstige. Nu er hun der snart. Ja, hvordan må du gøre? På film kan alting lade sig gøre. Jamen, alligevel. Talia er nået frem. Klip. Ja tak. Det er jo fint. Den er i kassen. Det gik jo godt. Ja, det var ren magi. Hvem er hun? En statist. Der kan man bare se. Miraklernes tid er ikke forbi. Lad mig hjælpe dig ud. Tak, Aske. Hvor er hun smuk. Se, han rødmer. Og lad være I to. God tur hjem. Mange tak. Det har været en god tid i Næseby. Og tak til alle statister og medhjælpere. Så kører vi. Klar til afgang. Farvel og på gensyn. Jeg må se, om Hercules er kommet på sin rette plads. Jo, han sidder vist godt og sikkert. Takket være Talia.